kommet til løb nummer 201. På bane 1 skal vi have Markus Madsen og Rasmus Knudsen fra Gladsaxe. Bane 2 Andreas Føns og Torbjørn Rask fra Silkeborg. Bane 3 er det Karl Finn Hansen Vandelsbæk og sammen med Simon Schultz Jensen fra Holte. Bane 4 er det Andreas Junkermar Vandelsbæk sammen med Rasmus Alsbæk fra Vejle. Og bane 5 er det Malte Hansen fra Vejle sammen med Rasmus Trarup fra Skanderborg. Bane 6 Johan Tepas fra Vejles og Visva Dela fra Vandelsbæk. Bane 7 Christian Olsen Esrum og Victor Trapp 361. Så har vi på bane 8 Gustav Slot Ming og William Gravlund fra Hellerup. Og bane 9 er det Frederik Duk og Oliver Warming fra Esrum. Og I må gerne komme frem til start, og der ligger I jo kanon godt. Kom bare lidt længere frem, dreng. Det finder vi ud af. De må gerne gå alligevel. Tak. Bane 3 kommer ind uden. Så taber I ikke det bane 3. Så skal I bare rulle stærkt. Startproceduren vil være ready set efterfulgt af vind og ro ikke før. Vi skal lige have bådene ind i boksen, så har vi fået lov til at starte. Det ser godt ud, dreng. Og husk ikke at ro før bip. Vi mangler lige nogen derovre. Sådan. Bane 6 er du? Eller 7 er det? Undskyld. Ready, set.